Vi burde bruge mere vindenergi og mere biler, der kører længere på literen. Det er smart. Det har jeg ikke sådan lige i fjernstræne, så kan vi lige skulle stille op. Nu CO2-udledning, hvis man kunne stoppe lidt af det og genbruge noget af det plastik, i stedet for bare at smide det ud. Det burde være mere fokus på det. Jeg ved ikke så meget om det, men det tror jeg. Altså, der har været alt muligt det her med skrald og sådan noget. Så ja, hvis man fortsætter med sådan noget, så gør det jo folk opmærksom på det, og så det være skægt. Jeg tænker, at man hver især burde starte med sig selv, og så gøre det, man selv kan for at lade være med at forurene. Hvis vi alle sammen gjorde det, så kom man langt. Så hver især starte med sig selv. Der er nok ikke nogen, der ikke kunne gøre noget. Det kan vi jo alle sammen. Jamen, der skal jo mange politiske tiltag til. Det er jo ikke noget nemt spørgsmål. Altså, men der skal der helt sikkert gøres noget. Vi må gøre noget for at gøre noget med den globale opvarmning. Ja, men lige som en let løsning, der er ikke et problem. Jeg synes, vi skulle tænke noget mere på vores CO2-udslip. Og så synes jeg, vi skal satse noget mere på offentlig transport. Blandt andet med at gøre togbilletter billigere, i stedet for dyre hele tiden. Det kan du ikke bestemme. Og så synes jeg, vi skal tænke, den almindelige forbruger skal tænke mere over det. Jeg synes, det er så dumt, at de bruger så meget CO2. Farvel. Altså, jeg synes, at alle mennesker burde gøre noget for det. Og så synes jeg, at vi skulle gøre sådan, for at folk kunne lære det på den hårde måde, så skulle man, så snart folk har brugt mere end et eller andet bestemt energiforbrug, så skulle man bare slukke for det, og så kunne de ikke længere have varme i huset og bruge vand og sådan noget, fordi så kunne de ikke bruge mere end det, de egentlig må, og så ville vi på den måde stoppe det. Wallah habibi, i vores tidsglobaliseret og multikulturelle viden og verdenssamfund er det meget vigtigt, at vi tænker på omverdenen og ikke kun på os selv.